Sofie Voller, venstrefløj. Vi skal lære at lave skruebold i dag. Som fløjspiller er det vigtigt at have mange skudvarianter, og skruebold det er bare det er sjovt, og det er udfordrende, og så er det også lidt sjovt til publikum. Når jeg skal lave en skruebold, så starter jeg først med armen herop, så tager jeg armen ned, kører tommeltotten ud og trykker den ind mod mig selv igen. Nogle af de forskellige måder, man kan lave skruebolde på, det er at starte med den her ned, så tage den her op til. Og hvis man som fløjspiller kommer lidt længere ind i banen, så kan man lave det den anden vej. Lad os prøve at lave en skruebold opfra. Og hvis man ikke lige har målet, kan man egentlig bare stå stille og gøre det på den her måde. Så er det bare at gå i gang med at øve. Man kan aldrig starte for tidligt.